Nå, Ida, så skal vi til det. Herinde under, der gemmer årets børnehjælpsplakater. Ja. Og altså, er det mig, der... Du får lov. Men er det altså, nu? Tør du? Er du klar? Ja. Er I klar? Har I lyst til at se den? Ja. Forestil jer en trommevirvel. Og så 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeg tager den nedefra. Du gør det bare. Nej, tag den nedefra. Ja. Prøv at se. Tada! Ej. Årets hvor er børnehjælpsdagsplakat. Shit, mand. Der har jo tidligere været sådan nogle, som er lidt enkle. Der er jo vildt mange ting på den her.